Nu er første søndag advent er klaret, og 1. december er klaret. Så nu har vi egentlig luret lidt på at kigge på, hvordan man kunne lave noget pynt til juletræet i naturmaterialer. Den ene ting, som vi har kigget på, det er sådan en som koglerne her. Jeg synes jo, kogler i det hele taget er utrolig smukke. Der findes jo et hav af forskellige kogler. Den her er nok det ene pinjekogle, den er nok lige tung nok at hænge op på et juletræ, men på en af de kraftige kringe kunne det godt lade sig give sig. Og man kan vælge at hente, det her det er en helt almindelig dansk fyrkogle, som jeg så har givet sølvspray, og så har jeg givet den godt med sølvglitter og en lille fyrkvist, og så en lille ophæng. Man skal bare sørge for, at fyrkoglen er tørret godt igennem, så lige lægge den på en radiator, for de så binder farven bedst. Men så har jeg fundet sådan nogle flotte nogle her, det er nogle, jeg har købt. Jeg tror, det er en fransk kogle, så den er lidt større end de danske kogler. Det vi starter med at gøre, det er, at vi sætter et lille ophæng på den. Så der finder I et bånd, I synes, der er kønt. Og på den danske fyrkogle, der har jeg simpelthen boret et hul ned i, og så sat et lille gevind i. Men her, der synes jeg faktisk, det er lige så fint, hvis man går ind her imellem skællene. Sådan der. Det kan bare være lidt svært at gøre det på de danske, fordi de ikke er så store. Men det kan I også godt gøre. Og så binder I den her. Sådan, så den kommer op og hænge. Så har jeg givet dem her, der har jeg givet dem noget limespray. Det er selvfølgelig en smagsag, om I vil have guldet med, men jeg synes faktisk, det giver en meget flot effekt. Og især når nu træet bliver tændt, så flammerne de står der, så vil det glemme det i alt det her guld. Men så har jeg kørt den op her, og nu har jeg simpelthen lavet sådan en lille krog her. Der. Og så kan I tage og finde en lille fyrgren. For at fæstne den, så kører I lige her, der har jeg taget en lille guldtråd og kørt rundt her. Så synes jeg, det er meget fint, når den får sådan nogle små her, i stedet for den bare stritter ud. Så hvis I tager en lille pind på, og så laver I den lille spiral her, sådan der. Og så kan I trække den og forme den, som I gerne vil. Og så sætter I den på heroppe på tråden. Så har I nemlig den lille metaltråd til lige at fæstne på her. Sådan der. Så kan I jo vælge, om I vil have sløjfe på. Jeg synes, det er vældig hyggeligt med en lille sløjfe. Og der tager I tråden, båndet ned her og lægger den ned. Vender den en gang. Laver den første bue. Laver den næste bue. Og kører båndet ned. Og så fæstner I. Den måde, man sætter sløjfen på derop, det er med en limpistol. Hvis I ikke har sådan en, så kan I også bruge den lille tråd her til at fæstne på koglen derop. Sådan. Så får den lige en lille limklat. Sådan der. Så. Den gør så fint på juletræet der. En masse af dem, der mylder på hele juletræet, vil være utrolig smukt. Så det er bare med at komme i gang og finde nogle kogler. Silkefyrkoglen og rødgranskoglen er så også vældig flot at bruge. Så I må ud og se, hvad I kan finde. Og kom i gang. Glædelig jul.